Hvad så sammen, og velkommen til den her video. Hvad var du lige i gang med? Ikke noget. Ja, okay. Det er crazy. Ja, Vi er den nye YouTube-kanal her. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Hvad hedder den nu? Haunting Discoveries. Ja. Vi er to unge gutter, der synes, det er grinerne at spille Phasmophobia. Især om natten. Hvad for en map skal det være? nej. Jamen, lad os da... Jeg tænkte, vi havde jo Prison før i dag. Mhm. Og var Willow det- Street. Ja. Skal vi tage Edgefield Road? Ja, du kan tage den på Edgefield Road, så kan jeg tage den på en anden en, så det bliver 50-50. Det er bare fint nu. Så tager jeg lige ting med. Så, ja, det er i orden. Og en undrende nok over, hvorfor at, vi ikke tager Crucifix med, men det er fordi, at jeg er level 50, har måske hacket det lidt. Så vi spiller lige nu på Peaceful Mode, så det vil sige, at den ikke kan jage os. Så vi kan i hvert fald ikke dø. Så det er jo rigtig dejligt. Det er jo ligesom i virkeligheden. Heldigvis. Ja, det Jamen, lad mig da tage den der... tænker vi tager. Fuck, man, jeg ved sgu ikke. Jeg tager Maple Lodge Campsite 28x3. Nej. Det bliver crazy. Jo, det skal nok gå godt. Ja, ja. Det bliver hyggeligt. Og du har alt med. Det har jeg. Er vi klar? Spiller vi. Undskyld, Ralle. Det er så fint. Det står ikke der. Det er bare... Det er fordi, det er bare huset. for at se igennem, Det er det der hus der. Så det er... Donald Sherman Alley. Det var det dejligt. Jeg tager lommelygt. Jeg tror... Ja, jeg tager sgu bare det, jeg plejer. Ja, ja. Som er EMF-måler. Så tager jeg Efter den. det. Og Det den. Nej, ved du hvad? Jeg tager ikke lommelygt med. Jeg tager pandebånd med. Den kan du også tage med, jo. Yes, så kan jeg tage lidt mere med. Hvad skal det måtte være? Den der og... Ja, det vil sige, tag den. Spurtbox. Okay. Ja, så kunne jeg tager sgu langlygten. Det er så fint. Det er bare Jeg fejre. lægger noget her. Jeg skal lige se, hvor generatoren er. Okay, så skal jeg gå igennem der. Gå igennem her. Gå igennem her. Der. Jeg ved ikke, om man kan gå derind, og så... Ja, jeg har styr på det. Hvor er den? Hvor kommer det? Ja. Ej. Well, howdy! Måler lige temperaturen herinde lige hurtigt. Ja. Hvad fanden? Nå, det er lys. Nå, realistisk. Der er i hvert fald ikke kulde herinde, så det er fint. Well, howdy! Ah. Det er nok heller ikke derinde. Det klarer det godt. Yes, jeg tror du skal til læge, fordi du er kun 13 grader. Jeg er bare forkølet. Så er du meget forkølet. Ja. Det er ikke så godt. Lys! Det bliver lækker nok, ja. Der var intet herinde. Nej, jeg tror da ikke, man kan komme derind som spøgelse. Hvor blev der af? Hvor blev han af? Der er Trump. Hvor er du? Burmese. Der er toiletter her. Nej! Så kan jeg skide. Hvor koldt er det? Dejligt. Hvor koldt er det? Det er 14 grader, så det er ikke frost. Så der er ikke nogen spøgelser herinde. Warning. Færre scenario. Okay. Fedt. Skammekrog.
Ja, Det er crazy. Og I må selvfølgelig gerne smide kommentarer, hvis at vi gør noget forkert. det skulle da spild af penge, der ligger på olie. Og der er noget herinde. Nej. Mine penge. Der er ikke noget her. Well, howdy. Hvad med her? Jeg tjekker lige hen i det her grønne telt. Det var jo, jeg har MF-mål, så jeg bare lige fordi. Det er bare godt. Fanden er vi henne? Ja, det Hvor er spøgelset? er rigtig godt spørgsmål. Jeg bliver snart sur. Nu kan jeg ikke finde spøgelset. Jeg har set nogle andre ting. Der kommer de fra. Yeah! Og det er starten der. Nå, grinen. Kommer du? Ja, der er lige nogle flere ting. Det er bare fino. Ved vi, hvor det er? Spøgelsesrummet. Det er negativt. Nu leder jeg videre uden han ved, hvor jeg er. Så må han jo finde mig. Det er jo velkommen. Der er en spøg. Den slår UV. Nu ligger sgu da en knogle. Hvordan så jeg ikke den? Fanden. Hvad Er skal der vi noget her? lys herinde? Skal Nå, vi det er lige meget. Vi tager sgu lige noget. Ja, det blev fint. Sådan. Okay, den har lige været på 6, nu er den på 2, 1 eller hvad? Det lyder fint. Shit, stemmen. Hvor er den af? Det ved man aldrig. Det ved jeg. Fuck dig. Fordi der er du kunne lige øve på. Er den herinde? Skal vi sige. Er du herinde, spøgelse? Så lav et tegn. Jo, her er jeg. Giv os et tegn. Det var klamt. Tænd lyset herinde. Er der et spøgelse her? Der hvor jeg har lagt alle tingene. Det kan jeg ikke huske. Er der et spøgelse inde i dette telt? Tænd lys. Hvad siger du? Jeg kan ikke huske, hvor jeg har lagt alle tingene. Det er jo ikke min skyld. Det er jo det der bord. Hvor fanden kan spøgelset være, folkens? Jeg har let og let. Jeg kan huske, hvor det der bord er. Nej. Altså, det er ikke et telt, men... Jo, det kan jeg godt. Bare følg med. Hvad siger du? Ja. Ja, måske så. Den skulle dog vende om, men... Tror vi det er her? Jeg ved det sgu ikke. Lad os lige prøve at se, om der er noget med noget UV-lys. Det kan vi gå lidt rundt og tjekke. Hvor er du? Hvor er du?
Where are you? Hvor er du? Ingen tegn. Jeg synes godt, det blev underligt. Vent på mig. Where in the world are you? You little scumbag. Det er ikke rigtig meningen. Nej. Og det er dig, der tager klokken løs. Ja. Har du stadig terrarium? Jo, det har jeg, men jeg kan ikke finde stedet, fordi det er jo stadig så koldt. Det Det er er jo- rigtigt. Det er jo rent udenfor. Kan det være her? Nej. Bones, I må gerne lige skrive noget i kommentarerne, om det kan... Nå, der er sgu da også noget herovre. Hvad er der? Der er en generator. Ja, det er... Der er jo ikke et hus. Det er bare sådan noget inde i huset. Det gør jeg. Den er låst. Crazy. Yep. Skal vi ud og sejle? Jeg Hvad er det? Det skulle da Jason. Det skulle da ham fra filmen. Jeg tænker altså bare, vi skal tilbage af nu. Yep. Har du fundet nogle nøgler eller sådan noget, så vi kan komme ind i det der hus? Nej, desværre. Jo. Jeg tænkte bare, nu når det er Jason, ikke, så hvad skal der lige om det? Vi kan gå den anden vej. Ind i huset. Jeg kommer. Der er nogen, der kan spille kort her. Hvis du er et spøgelse, og du er ude på at dræbe os, så klap dine hænder. Hvis du er et spøgelse, og du leder efter os, ligesom vi leder efter dig, så klap dine hænder. Der er kraftet med noget mere, det er fandme ikke... Nej. Det skal de have vippet ud. Hvad laver han? Ej, hvor nøjeren. Hvad er der? Det skal jeg fandme ikke være en del af. Hvis det er en bjørnefælder. Ja. Kom, kig eller hvad? Ja, du er tættest på generatoren. Nej, bro, hvor er du? Ja. Nu tager vi lige til det. Jeg vil bare gerne finde det der pokkers spøgelserum. Og bror, tændte du noget lys, eller hvorfor gik det ud? Det er fordi, vi har tændt for meget lys. Okay, lad os prøve at gå her en gang. Jeg har bare et MF-måned med. Ja. Ja. Er du herinde, spøgelse? Giv os et tegn. Var der ikke? Det ved jeg ikke. Det lignede det. Det var der også.
noget spøgelsessted. Fanden kan vi ikke finde det skide spøgelse? Det må være her i området. Jeg kan få dig et spøgelse med. Ja, det er jeg. For helvede. Fanden er der ikke noget spøgelse? Om der er andre huse end det herovre. Jamen jeg mener kun det er det. Og så er det bare et rent telte. Er du herinde, så tænd noget lys. Hvad etage gjorde der ikke? Men det ved jeg ikke. Jeg ved ikke om det er det hus, vi lige var inde i. Vi kan prøve at lede efter en nøgle. Kan du slukke det her lys, hvis du er herinde? Er du her? Kan vi få et navn? Giv os et sign. Hvor er du henne? Jeg er det der... Oh, shit. Hvad fanden sker der for min stemme? Jeg ser ret meget lys. Jeg ser ret meget lys. Der er forskellige Are you in this room? mærkelige lys. Or tent? Sorry. Are you in this tent? Okay, det er bare sådan nogle fugle, der er lys i. Are you in this tent? Can you show me a sign? Hvor ser du henad? Ved det første campsted, du ved, det der man kommer ind til med det samme. Prøv lige at kigge. Træk lige op. Jeg er her nu ved... Hvor er du? Hvad sagde du? Jeg er lige gået ind i huset. Hej. Der. Så er det bare vildt. Can you turn off the light in this tent? Hvor kom med her? Jo. Jeg kommer. Hvor er du? Hej det dig. Hej. Og vi er her igen. Hvor helvede? Lige prøve. Hvad laver du? Jeg ved ikke, hvor det er. Altså, jeg vil bare gerne finde det. Nå. Jamen, lad os lige prøve at gøre en. Aktiviteten er på, har lige været på 6. Fordi... Oh, Der er vi. ja, det er der, vi er dernede. Og så er der det der hus, vi går ind til at starte med. Og så... Ja. Det, vi skal... Jeg ved det. Det er mere, hvor fanden det kan være henne, det der skide spøgelsesrum. Eller ghost room, eller hvad man vil kalde det. Jeg har fundet et andet hus. Jamen, det er jo det der, vi bare ved før. Det der ved vandet. Ja, så vi skal bare finde nøglen der til. Det kan vi godt. Ja. Men jeg behøver ikke den her lige nu, så gør jeg. Jo, undskyld. Det ved jeg Den ikke. her. Det ved jeg da ikke. Den her behøver jeg ikke lige. I don't know. I don't know. Hvor den hører til. Den der. Okay. Jeg tager den her med. Jeg skal lige se, hvor vi har undersøgt henne. Det hele. Det er bare... Har vi undersøgt det der grønne telt der? Om vi har det? Sådan. Du kan jo tage den der parabol med. Ja, den tager jeg med. Ja. Fordi det er jo lige deromme. Lyset blinker derinde. Ja, nu. Det kan... Heller ikke her. Fanden. Jeg løber lige om til det grønne telt.